Yes, måske, så skal vi måske begynde at snakke lidt om sådan gear og sådan hvad du, fordi det er jo også sådan lidt... vi har været lidt inde på det, ja, vi har været lidt inde på sige, det. Og starte med noget Amiga og med en stjålet sampler, og så gik over til Atai sammen med min stjålet sampler. Og... jamen, så kørte jeg så videre med den Atai, og så købte jeg... jeg kan ikke huske... det kan godt være, den hed, at jeg så købt AK 3000, og så opgraderede jeg så... sådan ligesom sådan en rack sampler her. Sådan en rack sampler som denne her. Ja. Og så skiftede jeg så, eller opgraderede til 3000 XL, som jo kunne have mere RAM, og det var jo næsten gratis. Og den brugte jeg faktisk da, også da jeg var ude i studien i Alsgade, ligesom der, hvor jeg hæv stikket og solgte min lejlighed og sagde mit job op. Der havde jeg stadig den sampler og brugte Cubase. Men jo også for begyndt at lave musik med, altså udover at jeg sad og lavede hiphop beats, så lavede jeg også musik med Troels og Sten, og jo synes at den her analog lyd var ret fed. Der var begyndt at komme Logic, som jeg også senere begyndte at bruge med plugins og sådan noget, men jeg tænkte, den analog lyd, den kan jeg godt lide, og derfor var det jo så, jeg havde var begyndt at købe jo igennem Blå Avis og sådan noget, hver gang der var noget synthesizer til salg eller noget. Og havde jo et rack med synthesizer, TubeTech kompressor og købte faktisk også en mixer. Den er jo så, jeg ved ikke om jeg kan sende billedet til, at kunne putte det på, som også vi havde med til LA der, som er sådan en 40 kanals mixer. Og det var ligesom det setup, og så da vi var i LA, købte vi også harddisk recorder, som vi så også brugte, så man ligesom havde, hvad er det, 4, 8 og 12 kanaler kunne få. Jeg tror faktisk vi havde en 8 kanals harddisk recorder jo, som hvor man så kunne optage vokaler på, eller man kunne lægge noget sammen på det. Det var ligesom en 4-spors båndoptager, så det var bare digitalt, så det, og så kunne man sidde og trykke ind og lægge kor og lægge kor sammen og sådan noget. Det er jo også meget nemmere i dag, kan man sige. Så det var nok sådan... det var nok der, hvor det ligesom i den mest produktive periode, der var det ligesom alle de her analoge synthesizer, Rhodes og Violitor, og Arp, Solina Stringer og alle de her sådan... altså, Solina Stringer jo var jo meget sådan stryger, som blandt andet Roy Ayers brugte på mange af sine numre. Og Arpen også, brugte han også på sådan et nummer som Sunshine for eksempel. Så det var sådan ret klassiske synthesizer, som ikke var så dyre dengang. Jeg tror, de er gået sådan rimelig hæftigt opad. De har fået lidt en renaissance, ja, og lidt en status, en vintage-status-agtig. Og der havde jeg så også 3000 XL og brugte den, var glad for den, men det var ligesom... altså, det kostede jo det hele, kan man sige, også at få en ny computer ligesom. Men det var også det der med, at så skulle... altså, jeg havde jo fucking siddet og optaget alle trommelyde over, og havde altså keyboardet langt med hi-hats hele vejen hen, og dem havde jeg måske 50 af, sådan nogle hi-hats bank, ikke? Og, og nogle med snares, og nogle med kicks, og nogle med drum rolls, og nogle med stabs, og alt det, som jo så lå på... i starten lå det på disketterne, så senere blev så det, der hed, det format, der hed jazz-drev. Ja, og det der, hvor der kan være sådan en gigabyte på. Ja, eller, noget af den dur, så det var vel sådan det setup, jeg kørte med, og så senere så begyndte jeg sådan lidt at... så gik jeg så over til Logic og brugte det og plugins og lavede faktisk... der brugte vi så stadigvæk analog, men så lavede jeg sammen med Troels og Sten, lavede den her Mindtrap CD, som vi selv udgav, og faktisk den dag stadigvæk utroligt nok, når man tænker på, hvor meget gratis musik der er, så får vi stadigvæk, er der nogen, der køber og henter ned fra iTunes. Okay. Selvom den er fra 2006, tror jeg, det er. Okay. Er det sådan instrumentalt? Det er ikke hiphop, det er, jeg ved sgu ikke, hvad man skal kalde det, lounge elektronisk musik, som jo er let at gå, for mit vedkommende i hvert fald, var at gå tilbage til, hvor ligesom min musikinteresse ligesom startede. Men der er selvfølgelig lidt, det minder lidt, der er noget... der er nummer på, der hedder So Simple, som er sådan lidt tung, lidt hip-hop-agtigt i trommeprogrammering og sådan noget. Men så det ved jeg sgu ikke. Det er nok sådan en af de sidste udgivelser, jeg har lavet, tror jeg. Og den optog vi nede i min kælder, der havde studie, da jeg flyttede i hus. Der havde studiet nede i kælderen, der optog vi den. Nice.
Og så mistede jeg, eller så fik jeg børn, og så var det sgu svært at finde tid til at lave musik. Jeg kan ikke sidde og lave musik i en time. Hvis jeg først ryger ind i den der boble, så går der hurtigt 8 timer. Ja. Og det kunne jeg sgu ikke rigtig få til at hænge sammen med arbejde og familieliv og det. Og så vælger jeg sådan at begynde at lue lidt ud. Først med pladerne, de stod der bare, jeg havde haft dem i så mange år, og stod der, ah, skulle man sælge den? Og sådan en ting bare, jeg får ikke lyttet til det. Jeg har hørt det så mange gange, og jeg vil hellere gå på opdagelse og finde ny musik på de nye muligheder, der nu er, end at hive de der ud igen. Altså, det... Der er sgu nok ikke så nostalgisk på det punkt. Nej. Altså, hvor mange af mine venner, som jeg ligesom har kendt i 30 år eller mere, de elsker at høre det gamle hiphop, hvor jeg sådan lidt, det bliver lavet så meget fedt nyt hiphop, og så meget andet musik, som er fedt. Altså, så hvorfor fanden? Altså, det... Jeg har hørt det. Ja. Jamen, det er også en nørdeting, kan man sige, ikke? Det er sådan meget, altså... Jeg kan rigtig godt lide sådan noget 90'er hiphop, for eksempel, men jeg kan også lide alt muligt andet. Altså, alt muligt mærkeligt, ikke? Ja. Men jeg hører tit sådan gammelt musik, fordi... På grund af plader, ikke? Også på grund af digging og sådan noget, fordi jeg bliver tit præsenteret for en masse musik, som jeg ikke ville opdage, hvis ikke jeg brugt så lang tid på at finde det. Jeg ved ikke, hvor mange timer jeg bruger om ugen, men jeg bruger en del timer på at sidde og rode på nettet efter ny musik. Ja. Og det er så ikke rare grooves eller breaks eller ny hiphop. Det kan godt være ny hiphop, men ellers er det alle mulige andre genre for af musik. Det kan, altså elektronisk musik, dubstep, whatever, deep house, det kan være alt muligt. Altså, YouTube eller Spotify? YouTube. Ja. Jeg har ikke råd så meget på det der Spotify. Nej, det er heller ikke rigtigt. Nej, det er sgu lidt for moderne. Der er YouTube lidt mere trygt og gammelt. Nej, det ved jeg ikke, men det er bare... Altså, det ved jeg ikke. Det er jo vel det... Altså, om det er det ene eller det andet. Jeg tror, der er mere, der er tilgængeligt på YouTube end på Spotify, uden at have prøvet det, men... Hvad hedder det? Er der flere spændende spørgsmål? Ja, men jeg tænkte på, kunne du nogensinde finde på at producere musik igen? Altså... Altså, der er for et års tid siden, så jeg sagde, jeg kunne edderomme godt tænke mig at komme i gang igen. Og Troels og Sten ville også godt, men de laver nogle helt andre ting i dag. Og det prøver jeg jo egentlig også. Men det er det der med at finde tiden til det, og jeg har simpelthen så mange andre interesser, som jeg også godt vil dyrke. Og jeg tænker, hvis jeg skulle til at lave musik igen, så ville jeg starte helt forfra. Jeg tror ikke, udgangspunktet ville ikke være samples og breaks. Jeg vil ligesom prøve at gøre det på en ny måde, tænker jeg. Så det ikke bare bliver noget, der lyder som en gammel mand, der sidder og opslugter sin fortabte ungdom på bus eller et eller andet. Altså, jeg må sige, jeg har jo samplesene til det, men man kan også smadre dem til ukendelighed, sådan, så man ikke kan høre det. Ja, men jeg har faktisk altid mest været sådan fan af hele samples. Ja. Altså, jeg ved godt, der kom jo det der med, hvor så skulle man til at betale for samples og clear samples og sådan noget, hvilket jeg egentlig også synes er fint nok. Men det der med, hvor det ligesom bliver choppet for meget op. Jeg sidder nogle gange og ser sådan nogle producer beatmaking på YouTube, hvor jeg bare tænker, at de flækker det jo rundt til ukendelighed, og det bliver sådan meget staccato-agtigt. Jeg er mere sådan en... Jeg har selvfølgelig haft min dødsperiode, kan man sige, men jeg er mere til de groovy samples. Måske også dem, der er sådan lidt melankolske. Og det er ikke fordi, jeg har noget imod beat-chopping, hvor man chopper det hele op. Det, altså, et fedt beat er et fedt beat, så lige meget, hvordan det er lavet. Men jeg synes måske, det tog lidt overhånd på et tidspunkt med det der. Ja. Med at choppe det hele op. Plademesser.com, de spørger, har du lavet noget, du er super stolt af? Det er sådan mere sådan generelt. Du ved, sådan. Altså i livet, eller hvad? Du ved, sådan i livet. Det ved jeg sgu ikke. Jeg er nok ikke sådan en, der sådan er stolt på den måde, tænker jeg. Hænger sig så meget. Altså fordi, man kan sige, der er jo sådan nogle færdige værker, ikke? Ja. Der er jo nogle færdige værker, men det, det lyder dumt på en eller anden måde, men det er jo lige så meget rejsen derhen til det færdige produkt, som jeg synes er interessant. Det der med, at man ligesom bare giver slip og går med et eller andet, ikke? Og lige pludselig så sidder man og laver et eller andet koncept, popmusik,
Los Umbrellas, og, ja. Og det giver så mulighed for nogle andre ting, kan man sige, som man måske mere brænder for. Så det er lige så meget det der med bare ligesom at gå med det, ja. Kan man sige. Men jeg tror måske, at den her Mindtrap CD er ret glad for. Og, det er ligesom helt close up her, lige fortæller. Og jeg tror måske, grunden til, at den betyder noget mere for mig end så mange andre ting, er måske, at jeg havde behov for at lave den, fordi at på det her tidspunkt i mit liv, der var jeg sådan kommet sådan rimelig hårdt ind i sådan en bås, som værende sjov mand. Ja, med... Og kunne ikke rigtig komme ud af det. Mm. Og mit udgangspunkt har jo ikke været at være komiker eller satiriker. Det var jo ligesom bare noget, der skete, kan man sige. Mm. Det var bare en anden side af mig. Men, og der, faktisk den her blev anmeldt i et eller andet dansk musikblad, hvor... jo, at ham, som anmeldte den, han jo nok selv lå med elektronisk musik, som han måske åbenbart ikke selv kunne finde at udgive, eller få priser for i udlandet eller noget. Men i hvert fald, så var hans syn på det, var, at nu var jeg gået i gang med noget andet, der var populært for tiden, det var elektronisk musik. Men han havde jo ikke engang ringet og spurgt, ligesom, hvad var baggrunden for det her projekt. Ja. Det er så også sekundært, men for mig betød det ligesom bare, at nu lavede jeg igen noget, som jeg godt kunne lide. Ja. Og så må folk skulle selv sidde og blive forvirret over, hvad det går ud på. Ja, altså, ja. Og vi udgav den heller ikke i Danmark, vi udgav den kun som fysisk CD'er igennem noget, der hedder CD Baby, som ligesom var den nemmeste måde at få noget på iTunes, ja, okay, på før tiden. Og det fede ved det var, at man jo kunne se, hvor folk hen i verden købte, ja, ja, fysiske CD'er. Og det synes jeg var ret sjovt, fordi at, altså i dag, hvis du har, jeg ved ikke, hvad, 1000 views på YouTube, jeg ved ikke, om man kan se, hvor folk lytter henne, men her kunne man jo så se, jamen, så var der en anden i San Francisco, der havde købt vores CD, og så kunne man ligesom forestille sig, at han kørte derude langs vandet, ja, ja, og hørte vores musik, eller yeah, sad med noget rosé og sin dame, eller, altså, ja, men og det var et lille tidsspring, men jeg tror måske den, ja, er sådan måske umiddelbart lige det, jeg tænker. Altså, jeg er selvfølgelig også glad for alt det andet. Mm. Hvad er det så, Jan? Skal vi lige prøve at tjekke, hvad den her white label er? Hvad fanden der aner ikke. Hvad? Det kan godt være, at det bare sutte min pik som white label, selvom jeg har den her testpress-ting. Ja. Det kan også være, at det er noget helt andet. Den ser ret... Den ser, er der nogen mellemrum i? Nej, eller? Det ser ud som om, det er en lang. Okay. Det gør det sådan. Nå, men jeg aner ikke, hvad det er. Breaks? Jeg ved ikke, hvad det er. Det kan da godt være, at det er en plade, jeg selv havde fået lavet på et tidspunkt, så. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er det nok derfor, jeg gennem, fordi jeg ikke vidste, hvad det var. Og den kan vi ikke bruge til noget. Ja, så er det. Væk med den. Yes, skal vi lige til sidste. Kasper Binser. Skatter Kasper. Skatter Kasper. Navnet bro. Hvad kan hiphop, som andre musikgenre ikke kan? Der er en, der får smæk. Tror det er hvad kan det ved jeg ikke. Det kommer an på, om man tænker på... tænker på i dag eller tidligere hen. Ja. Jeg tænker, i bund og grund gjorde hiphop jo det, i hvert fald da jeg startede, at man jo kunne være et one-man band. Altså man, ja, kunne sidde, ja, derhjemme, ja, og nørkle med noget, hvilket jo har været langt mere omfangsrigt og problematisk, for eksempel i 70'erne, hvis man, ja, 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 sidder, okay, og laver noget. Altså, Okay, det er jo faktisk noget, man nok ikke tænker så meget over nu til dags, hvor det bare er en selvfølge, ikke? Men det var selvfølgelig noget nyt dengang. Det, der, det var noget nyt dengang, ja, at man kunne sætte sig ned alene og lave musik. Ja. Det tænker jeg, at det kan man jo også i dag, men man kan også så meget andet i dag med den teknologiske udvikling. Mere, og mange andre genrer kan man jo også godt selv sidde og lave. Der er jo, altså, det er jo stort set alle genrer i dag, hvor folk kan sidde alene og lave det, ikke? Jo, jo. Men det er jo sådan en teknologisk udvikling, men jeg tænker, at det for mig som den
det kunne gøre, det var ligesom, at jeg kunne sidde selv og fordybe mig i nørderi med plader og altså sidde og finde ud af, hvordan fan får man den her lyd. Så var der noget med at mixe, og så var der noget med at masterere det. Og sidde og finde ud af alle de der ting selv. Ja. Eller bare finde ud af, hvordan man får mere bas på et nummer, ikke? Altså, alt det der ting, som man så kunne dele med andre. Altså, hele det der, synes, der ligesom åbnede sig op. Altså, det der med, så havde man fundet sample, der var ikke nok bund på. Og så havde man en Akai 3000 XL, og så kunne man fandt man ud af, at man kunne dublere samplet, og så tage toppen af, så man fik mere bund. Og så på den måde fik man mere bas. Altså, alle de der ting, jo, som jo lige pludselig, når man først har fundet ud af det, så, altså... Så er der jo ikke, så er der ikke nogen, der tænker over, at der er nogen, der sidder og nørder med. Jeg kan huske, der var et interview med, hvad fanden er det her, Bomb Squad hedder de, som blandt andet producerede Public Enemy. Og de manglede jo noget bas til, de manglede noget 808, som jo også der i 90'erne var forholdsvis dyrt. Nej, det har nok været slutningen af 80'erne faktisk. Public Enemy. Og der fortæller Hank Shockley så, hvordan han ligesom fandt ud af, hvordan fan får man så den der lidt tungere kick, man kan lægge ovenpå. Ja. Og den måde, han gjorde det på, var simpelthen ved at tage et jackstick ind i sampleren, og så hive det ud igen og optage det, og så pitche det ned. Okay, så man fik den der... Så fik sådan en dybere kick, altså på den måde. Og det var jo sådan noget, man var nødt til dengang, og det... Det synes jeg var ret, altså det der med, at altså man var nødt til at være kreativ på en anden måde. Ja. Det er man selvfølgelig også i dag, kan man sige, men der er langt flere pejlemærker i den kreative proces i dag, end hvad der var dengang, kan man sige. Altså noget tvivl om, hvordan du gør et eller andet i dit musikprogram, så kan du gå på YouTube, så er der lige helt sikkert en tutorial. Google. Eller hvis der er et eller andet beat, du tænker, åh, det beat kunne jeg egentlig godt tænke mig at bruge, så kan du måske endda shazam det. Altså der er så mange muligheder i det. Og jeg tænker ikke, jeg ved ikke nødvendigvis, om det hæmmer den kreative proces, men det der med, at alt er inden for rækkevidde. Ja. Altså. Jeg tror også, det der er mange sådan nørder som mig, der senere hen efter, og ikke har, altså var små børn i den periode der, men så senere hen at gå hen og bruge, altså tage de her ting frem igen og prøve at lave det på den måde. Ja. Det er også folk, så, nej, men det er også folk, som, det der, som er lidt trætte af det der med, at der er for mange muligheder, og at man kan for meget, og prøve at begrænse sig selv mere, og så se, hvad der sker. Ikke? Det ved jeg i hvert fald, der er mange, som der ligesom synes, det er sjovt, i hvert fald at prøve. Ikke? Men jeg var indrømme, jeg også, altså hvis jeg skulle leve af at producere musik, så havde det ikke været på det der. Så havde det sgu ikke været på den der. Så havde jeg sgu fundet en anden måde at gøre det på, ikke? Ja. Fordi rent effektivitetsmæssigt, så er det jo super meget nemmere at bruge software og alt. Ja, uden tvivl. Men det er også det der med, jeg kan også huske, da jeg startede på Logic, der, at jeg synes, der begyndte at komme for mange muligheder. Altså. Men det er vel også bare noget med at ændre arbejdsgang, tænker jeg. Ja, det var det. Det var også det, ja. Ja. Men jeg ved ikke, har du, vil du sende nogle skud til nogen, eller repræsentere et eller andet, eller gøre et eller andet fedt? Nej, jeg vil bare sige tak, fordi I kiggede og lyttede med her. Younges Breaks. Ja. Det har været en fornøjelse. Det kan være, du kan lige sige, at de skal subscribe til kanalen. Ja, sådan, det skal I. I skal subscribe til kanalen, og hvis der er et eller andet, tænker, hey, hvad var det der for en sample, eller hvad var det der, så skriv det her nede under, og så går jeg ind og tjekker det, og ser, om jeg kan svare på det, og husk det, kan man sige. Jeg er udfordret på hukommelsen, det er noget med en hård opvækst, som har sat sit præg, men hvis det nu var, om at sige, hey, hvad var det der sample, eller hvad... Hvad var det hen der hed til efternavn med de store patter? Whatever. Så kigger vi på det, men tak fordi jeg måtte være med. 100% var en fornøjelse. Down memory lane. Down the memory lane. Back in the vintage days. Ja. Yes. Jamen, tak fordi I så meget.